lige inden jeg starter videoen, vil jeg bare lige sige, husk at se med til sidst, hvor alt det frække sker, og jeg får mig et ordentligt knald. Så man til frække ting, så skal man bare se til sidste video. Alt det video, jeg havde lavet nede fra The Good Corner med møde af Udon-banden og alt det der, er kommet til at slette her til morgen. Jeg sad og skulle redigere video og sådan noget, og så er jeg kommet til at slette hele lortet. Det er simpelthen for svært, mand. Nej, hvor er det ærgerligt. Men jeg kan ikke gøre noget ved det nu. Jeg må fortsætte videoen her fra Udon uden alt det der, som jeg havde bygget op til, jeg skulle møde dem, og jeg havde lavet fedeste optagelser, altså. Men det kan I jo ikke bruge til noget. Men så derfor så bliver vi nødt til at bare glemme det, og så komme videre i turen, og så starter vi altså på det hotel, jeg bor på. Det er jeg fandme ked af, og jeg kan ikke lave det ordentligt, så ja. Pis. Den eneste lille trøst, der er, det er, at man kan gå ind på Ken Holm, og han lavede heldigvis noget live video, da jeg ankom, så hvis man vil se det, så kan man, så kan man gå ind og se hos ham. Men så er ærgerligt, for jeg lavede jo meget inden og efter, og ja, men sådan er det. Men man kan gå ind og se det der. Jeg laver et link i beskrivelsen. Men vi skal i gang med at vurdere lidt på byen her, så hvis det ikke skal tage for lang tid, så må jeg hellere se at komme i gang med at lave noget video af det her hotel, jeg bor på. Så vi skynder os igennem, og så kan det godt være, at jeg hugger lidt af det hen ad vejen, hvis det bliver for kedeligt. Dejlig lounge her, man ankommer til. Tjekker ind her. Jeg tror, vi går den her vej igennem. Virkelig skønt sted. Bare hør musikken her. Jeg elsker sådan noget. Morgenmadsrestaurant her. Og det fede ved det her, der er, når der ikke er for meget sygdom i verden, så er der en dejlig buffet her, og det der er mest fantastisk, synes jeg. Så kan man gå herud til swimmingpoolen, ikke? Og sidde her og nyde sin morgenmad. Ej, det er sådan noget, der spiller for mig. Det er sjældent, at man finder et hotel, hvor man kan gå udenfor og sætte sig ordentligt, spise sin morgenmad og bare nyde det. Altså. Og herover, jamen der er et fitnessrum. Jeg ved godt, at jeg bliver ved med at vise de skide fitnessrum, men sådan er det. Altså, der er nogen, der godt vil se sådan noget. Så det må vi også please lidt. Værelset. Skønt værelse med balkon. Jeg kunne godt vise det, men man kan bare gå ind på deres hjemmeside og kigge. Men her er der altså lige lidt maskiner. Jeg prøver at tjekke det her, mand. Og man bor altså bare lige midt i City Center. Altså, det skal jeg faktisk have et billede af det her. Det må være billedet. Jamen, det var lige en hurtig fremvisning af hotellet. Man kan også, hvis man er til den slags en større international kæde, så herover ligger Centara. En meget kendt kæde, også herude i Asien i hvert fald. Jeg ved ikke, om det er hele verden. Men prisen er den samme. Og der er ikke nogen balkon. Du kan ikke sidde ude ved swimmingpoolen og spise morgenmad. Swimmingpoolen er faktisk noget gammelt ord, så altså, det gider jeg slet ikke. Det her, det er så hyggeligt, det er sådan helt familieagtigt. Man kunne lave en lang video her omkring det her hotel bare, men det behøver jeg ikke. Fordi jeg er lavet, de er nok lavet på engelsk. Jeg har mødtes med en gut, der hedder Isan Farang, som bor her i Udon. Jeg ved ikke, hvad han hedder, men jeg har mødtes med ham til kaffe, og så tog vi ud at spise, ham og hans kone. Og jeg ved ikke, det kan godt være, at hans kone er utrolig smuk, og så er det at fokusere på ham. Så det, jeg ved sgu ikke, hvad han hedder, men jeg laver et link igen. Og jeg skulle selvfølgelig også lige sige, det der med røverhistorierne nede fra The Good Corner, dem kom der altså heller ikke nogen af. Havde det nok også været lidt mærkeligt, at jeg bare kom på vælten ind fra gaden af. Altså, jeg kunne dag fortælle mig nogle røverhistorier. Men det er utrolig søde og dejligt sted. Så kommer man her, så enten kontakt Ken Holm, som jeg også laver links til, eller
The Good Corner, det er jo en dansk ejer, så det er jo nemt at finde ud af, at de har noget fantastisk mad, ligger fantastisk sted, hvis man er til sjov og ballade. Altså, der er en bargade lige ved siden af, og ja, bedste placering, tror jeg, i hele Ubon. Udon, undskyld. Jeg bytter op på de der to hele tiden. Det kan jeg så ikke lade være med. Men nok om hotellet og sådan noget, lad os komme ud i byen og kigge. Gå ind virkelig og tjek ham der, Isan Farang, hvis man kan forstå engelsk, og vil vide en hel masse om udon og hvad der foregår og sker her. Jeg har jo kun få dage, så jeg kan jo ligesom ikke lave en ordentlig gennemgang af det hele. Men jeg viser det, jeg synes, der er værd at vise, ikke? Let's go! Jamen, mit første stop i dag, det bliver noget frokost. Jeg har stået sent op jo og sidder og drukket lidt kaffe. Så jeg blev anbefalet det her sted af ham englænderen, jeg mødte. Og jeg må sige, altså, det er det vildeste, jeg har set længe med menukort, altså. Hold nu op, hvis man savner lidt vesterlandsk mad eller et eller andet, så skal man lige komme hertil. Det er det hyggeligste sted. Det er ikke noget, man lige finder, hvis man bare går rundt. Jeg skal nok lave et fint link. Men jeg vil bare lige prøve at vise lidt med sådan et nyt kort. Altså, det er jo over det hele, har de jo mad og på væggene. Der er så mange forskellige ting at vælge imellem, så det er helt vanvittigt. Sødeste par, der har restauranten. Men prøv lige at tjekke det her med nyt kort. Du skal prøve at se, det kan gøre lidt smart og hurtigt. Nej. Hvad gør vi her? Sådan der. Bum bum. Altså, det er bare... Det er helt vanvittigt, hvad de har, altså, af lækker mad. Så klar anbefaling. Prøv den her restaurant. Jamen, jeg kan blive ved. Jeg kunne starte fra en ende af, og så bare smage det hele. Men det går jo ikke. Men nok om det. Nu er jeg har bestilt noget fredagsfisk. 99 baht kun. Det er jo vanvittigt billige priser også, altså. Se at komme herned. Ja, den der har bestilt. 99 baht. Nå. Ellers så tror jeg, venter lidt med næste video at vise mere af byen, fordi jeg synes, at egentlig det er lidt hyggeligt at vise byen om aftenen. Men nu kommer der lige lidt om det kinesiske nytår, og så ses vi senere. Nå, men jeg har parkeret, tror jeg, det forkerte sted. Men det er typisk mig. Men sikke flot det er her. De er jo ved at gøre klar til det kinesiske nytår. Selvom der måske ikke kommer til at ske så meget, så pynter de i hvert fald op. Godt nok smukt. Men jeg skulle ned til en sø, så jeg må gå videre og lede. Jeg tror sgu, jeg kom til det helt rigtige tidspunkt her. Ej, jeg ringler med fugle her. Normalt er det trafikstøj, nu er det sgu fuglestøj. Men nej, hvor er jeg hyggeligt hernede. Med restaurant og... Hold nu op. Jeg ser, at vi kan komme over gaden her, uden at blive slået ihjel. Der er aldrig særlig meget for at gå over de veje her. Kæmpe sø. Ej, for de larmer de der, mand. Der var en sag. Jeg har et ordentligt billede lige her ind, hva? Jeg nu kunne få Udon Tørne med i. Sådan der. Perfekt billede, mand. Der er godt nok gang i den dernede af. Ja. Her på modsatte side, der er der bare massagesop, og så er der ved noget. Hold nu op. Det må der være en grund til. Det er måske alle dem, der løber, som skal se ind og have lidt massage bagefter. Det ser da helt vanvittigt ud af. Nå? Jamen, så ved man det, hvis det er nok her, man skal ud og have en bilmassage. Ej, hvor de danser hernede. Åh, det er sådan noget... ja. Zumba måske, eller hvad? Ja. Jeg går imod retningen. Jeg tror, at de er irriteret på mig. Jamen, velkommen til en fredsfyldt aften her. Det kan være, jeg skulle gå op og deltage. Det kunne skrive så meget godt ud. Kunne de fortsat billig grin. Hold nu op, hvor er det smukt. Så kan man åbenbart gå ind her. Ind
sådan en lille ø, de har lavet inde i søen. Inde midt i søen her. Ej, hvor er det altså flot, det her, mand. Hvorfor er der ikke nogen, der har vist sådan noget her før, synes jeg? Det er der måske også. Jeg har bare ikke kunne se det. Kæmpe krukke herovre, der er sådan der. Sådan noget. Ej, det er sådan en lille urskov, det her, altså. Det er godt nok flot. Jeg prøver at sætte fart på her, så jeg godt tænke mig at gå igennem her, at man kan måske se det her. Den der kæmpe, kæmpe krukker, altså. Det må være 20-30 meter højt, så kæft, den er stor, mand. Ja. Og så er der en masse skater. Så har du dit skateboard med, så er det bare at tage til Udon. Trani. Og gå amok. Ja, der skulle lige være lidt kinesisk nyt over det. Ej. Ej, så kæft, hvad er heldig, mand. Jeg fik et kæmpe chok lige før. Det er det første, du ikke kom. Nej. Kinesisk nytår i Udon Trani. Nej, det er da helt vildt. Det er nok en lang video, den. Ui.